8000, der er to generationer for gammel. Men jeg er så ikke klar over, at man dømmer så nok noget nærmere. Den der præsident falder til, til 7000, eller 6500, eller 6666. Når de der Intel Core 13. generationer, de begynder at komme, og så laver de sådan en weekendtilbud på, på sådan en der, for eksempel til 6666 kroner, så skulle jeg nok tænke på at købe det, fordi billigere for, meget billigere for nok ikke. Så til gengæld vil man nok til sommer måske få sådan en der, til 7500, vil man få sådan en i5. 13. generation med et 4000 serie, så kan få sådan en til 8000 kroner til sommer med 4000 serie grafik og 13. generation og 8 eller 16 gigabyte, det der fra en 5 RAM. Man kan ikke få dem endnu, fordi de ikke er kommet endnu. Selv sådan en her til 8000 er altså en et eller to generationer bagud, den 11. generation. Og så det lidt dårlige 30-50 grafikkort, det synes jeg altså er mange penge. Så, og det her er altså også, det er 9000 kroner, den er også en 11. generation. Og også det er så forældet, det der er 4 RAM, det er både forældet RAM og forældet grafikkort. Og to generation forældet CPU, og så er det 9000 kroner, jeg synes altså det er mange penge. Se, der er så en større, se, den der koster så 9000, det er den samme som den anden. Den har så bare dobbelt så stor, så den anden koster 7500, den koster så 1500 kroner mere. Det eneste man får en dobbelt så stor harddisk, så det er altså lige hæftig pris. Altså den eneste forskel på de to her. Det er så ikke den der, det er den der næste forskel, den der 7500, den har så 512 GB SSD. Så skal man smide 1500 kroner mere, for at få en dobbelt så stor SSD. Så det er altså rimelig hæftig pris, altså lige, det er så 9000 kroner det her. Og den er altså stadigvæk forældet, det er altså stadigvæk 9000, og det er stadigvæk en forældet, det er en 12. generations. En 12. generations Intel Core 12. generation, plus også forældet det 3050 grafikkort, som engang også forældet det. Men RAM'ene er så nye. Og du kan se, det er så 9500, men også to generationer, det er en 11. generation, to generation for gammel. Et forældet grafikkort 3050, og det er så også forældet RAM, det der er 4 RAM. Og der så er vi oppe i 10.000 kroner. Jeg synes altså, det er mange penge. Jeg køber altså ikke noget til 10.000, som er forældet. Alt er forældet på den her. Så er vi oppe i 10.500. Det er også den der Asus TUF DAS F15 model. Så den har så lidt bedre grafikkort med 30-60 og så større harddisk. Den er bedre. Men det koster altså lige 10.000. 500, men der kan man ikke engang, dem kan ikke købe online før til 10. maj, altså om en måned. De har den ikke på lager nu online. Stadigvæk er det forældet 12. generation. Det er et forældet 3000 serie. Så der er, så jeg synes, det er lidt svært at købe, hvad man skal købe computer nu. Så så er den her 12.500, der alting er forældet på den der, den forældede 12. generations, forældede 3000 serien. Men der er så det der 5 RAM på, det er så ikke forældet, og så sådan en lille har 512 kun, så er jeg på 12.500, der er så mange penge, synes jeg, når man ikke har nogen. Så, og så er vi helt deroppe, så skal have noget, der er sådan lidt nyt, så skal man op og hen, men det er så en i7. Den findes altså også en i5, så de kan altså godt lave en billigere. Man kan godt lave en med i5. i5 og så en 54, som den er her. De kan lave en billigere, men det er oppe i 16.000 nu. Så er der, at de kan lave en i5
13.420H med et RTX 4050 16.8 GB RAM. Ej, se, det der 4 RAM, de rammer simpelthen også forældet. Simpelthen, det er så derfor, der er forskel på det. De rammer simpelthen forældet, det gamle, det der 4 RAM på. Jeg også undrer mig, hvad der er forskel på de der. Så de har puttet et mindre, det er et 4050 kort på, plus forældet 16 GB forældet, det der 4. Her har den har så et bedre. Den har så et 4060 kort, der er bedre grafikkort, den plus det er et 5. generations, altså det der 5 RAM, så det der skal ikke købe den der selvfølgelig. Hvorfor de har lavet sådan en model der. Til samme pris, så i hvert fald skal jeg ikke købe, altså det er bedre grafik, det er 4060 plus det der 5 RAM her, er det dårligere grafikkort og forældet RAM, så samme pris kan man selvfølgelig købe. Så den her, hvis man skal have noget nyt, skal man have sådan en her. Så, men den kan jo laves billigere nu, kan jo laves med et 4050 og 8 GB det der 5 RAM og så den der i5 13400H. Så går det ellers, så er der 18 tommer skærm her. Så er altså ikke meget, for 600 kroner mere kan man få en 18 tommer skærm. Så sådan en der vil være noget for mig, men jeg har ikke lige 16.600. Det er så 18 tommer skærm, det er lige sådan en jeg skal have. Så en skrokstrik, som jeg kunne skrive det ned. Det er så større end 17 tommer skærm. Må lige skrive den ned, men det ligger nogle år ude i fremtiden jo. Nej, der er 18 tommer skærm på den her. Så til 16.000, men den må så også falde til 10.000 en gang. Så lad os lige skrive, lave en sæd med det. Så det er så den dyre løsning. Altså den falder også til 12.000 gange den der. Så altså, det er ikke sikkert, at vi gør sådan lige nu. Det er jo så en luksusløsning. Men jeg bliver afvirket ikke lånet nogle penge med, selvom jeg har lånt 400.000 kroner de sidste 7 år. Så jeg kan ikke låne nogle flere penge og blive afvist. Lad os skrive, at jeg blev afvist Elgiganten. Elgiganten 9.3. Så det vil være en god game. Det eneste problem med den her computer er, det er prisen. Men altså, må ikke den falder til 10.000 en gang. Jeg kunne også bare vente og til den her falder til 10.000, så må jeg så købe en rigtig gamercomputer til 10.000. Jeg vil hellere have den her selvfølgelig. Jeg vil hellere give 10.000 for den der, end at give 7.500. Asus ROG Strix GG, der er simpelthen 18 tommer skærm. 2023 model. Den her, måske valgte de nummer, den hedder G814 i7 16 512 GB. i7 16 1060 18 tommer gaming laptop. Altså hvis jeg kunne få et lån til det, så kunne jeg altså godt, hvis jeg kunne få et lån over 3-4 år sådan noget. Men så plus renter, 10.000 renter sådan noget, men så er det så op på 30.000, så er det så et nyt lån på 30.000 og sådan noget. 5.900 kroner her. Så den ser god ud.
Det er sådan en, der er godt på 18 tommer. Det er større end 17,3, så jeg får en større skærm også. 18 tommer skærm, jeg kan bruge den til at se Netflix på. Lad os lige skrive i7-13650 HX. Og så 16 GB DDR5. Så det vil være en god en. Det problemet er prisen. På den der. Jeg skal gemme den her seddel også. Så. Men altså, jeg sidder med til lille 16.000. Og så kan vi så følge med, hvad den koster. Men det er så en ny 13. generation. Så. Men på et tidspunkt burde den altså også falde. Den burde også falde til omkring 10.000. Så det gør nok ikke nu på grund af alle de der problemer, vi har nu med inflation, økonomisk krise og Kina-Taiwan-problem og det der globale computerchipsmangel. Så men vi har så to forskellige. Det er den der, der skriver Asus TUF DAS. Det er så en 12. generation. 7.500, det er nok bedre at satse på den. Køb den der. Men det er så et forældet grafikkort. Men det koster så også halvdelen. Det koster halvdelen af den anden. Nu mangler jeg en kuglepen. Så lad os lige gemme de her. 7.500. Yes, jeg skal købe nogle plastikkasser, just. Skal jeg købe før det her. Det er min madplan, jeg skal lave varm mad på lørdag. Lad os lægge den der. Strømmen rød, for simpelthen lavet videoen 10 timer før. Nej, det her vil være en god gaming. Det vil være en god gaming laptop. Den der. Lad os lukke den ned. 16.600. Kommer op den 29. marts, kan man købe. Ja, så går det. Det er sådan i9. Men på den anden side, at min er så gammel her. Jeg sidder med en Intel Core i 8. generation her. Jeg har en i5 8. generation med GeForce 1050 grafikkort. Og her har jeg en i5 7. generation med GeForce 650 kort, 256 8 GB DDR4 RAM. Så alt er jo totalt forældet, jo. Så det er jo så, uanset hvad jeg kører, måske bare jeg skulle købe det der tænkte på, så jeg kunne få sådan en der 4.444. Sådan en, så bare den der. En til 5, det er så 5.000, hvis du sparer der lidt harddisken, er lige lidt nummer for lille, så
Så det måtte til at smide nogle flere penge. Så jeg kan se, der er faktisk ikke noget forskel på de to her. Den koster så bare kun 700 kroner mere. Nå, det er en i5 11. generation, begge to. 500 og... Yes, men jeg strikker også så meget nu. Jeg må til lige at løbe ud og lænse igen. Jeg må til lige, jeg kan ikke holde mig der. Så er jeg tilbage. Altså, jeg skal flytte og blive genhuset på grund af min boligafdeling skal renoveres. Det vil sige, at alle beboerne skal flytte ude i 10-12 måneder en midlertidig bolig og tilbage igen. Alle kælderrum og sådan noget skal tømmes og sådan noget. Jeg har tømt mit kælderrum, så jeg prøver at spare nogle penge op, så jeg ikke står uden penge, når jeg skal ud af min bolig. Det skal jo senest foråret 2024 måske. Ellers så kan jeg kan få tilbudt en bolig, en vejebolig, en ny bolig, et andet boligafdeling. Det har så sagt ja til det. Men jeg har ret til, jeg har lige sagt nej til boligtilbud i går, fordi så min husleje vil stige flere tusind kroner allerede her om 14 dage. Om 14 dage skal jeg betale 7.500 i afdrag til London, og nu skal jeg også til mig og så. Jeg skal også betale 7.500 til mig i april, men juni har jeg 3.000 mere om måneden. Så det er så lidt presset økonomisk, men det lykkes mig at gemme. Jeg har snart 10.000 mere gemt på min lønkonto, men det er så til mine regninger og mad og sådan noget. Jeg tænkte på, at det kunne være en god idé, at jeg lige havde bare til et måneds regninger og mad og sådan noget. Det er så til sommer, vil det så være, skal jeg så 12.000 kroner til husleje og afdrage lån og sådan noget. Altså på juli, hvis jeg ikke medregner de der 3.000 om måneden. Jeg mangler 2 gange 3.000. Men hvis jeg bare lige skal have til min husleje, de der regninger og min kassekredit, skal jeg cirka 12.000. Og så skal jeg have 3.000 til mad, og så skal jeg til 15.000. Så synes det er en bedre idé, at jeg starter med at spare 15.000 op, så jeg har bare til et måneds regninger og mad og sådan. Men min plan var, at når de der lidt billigere udgaver, de der Intel Core 13. generationer, de begynder at komme, så falder de der 12. også 11. så 11. Kan jo godt være, at de laver et weekendtilbud på 4.444. De laver sådan et weekends udsalgstilbud. Så måske bare jeg skulle købe det kontant. Men det eneste problem, den der, det er harddisken lidt lille, så det må jeg så leve med. Nej,
Der er en, det var så den der, heller jeg skulle kigge sådan en der. Når den der for eksempel falder til 4.999, den har